Hej alle sammen, mit navn er André, og i den her video, der vil jeg bare gerne sige, at det er ret lang tid siden, jeg har uploadet på min kanal, hvilket nogle af jer måske også har lagt mærke til, men det er på grund af, at der var lidt flere problemer med min computer, end jeg lige havde regnet med. Der var noget med nogle spil, som jeg ikke kunne få til at virke, og så også et optageprogram, som jeg er ved at få til at fungere. Men jeg vil bare lige fortælle jer, at det er grunden til, at jeg ikke har uploadet. Og så skal I også huske, det vil være rigtig dejligt, hvis I vil gå ind på Magnus Lassen, en anden YouTuber, min bedste ven, og bare kig på hans kanal. Og så abonner på den. Det er meget vigtigt. Fordi han er lige startet, og han gør det på computer, så han ser lidt bedre ud, end det I ser på nu, som nok ikke lige er det bedste. Og han kommer også til at uploade meget mere. Jeg tror også, han kommer til at spille World at War. Altså lave videoer med det. Og det vil jeg vil lave mange videoer med World at War, tror jeg. Men ja, der skal nok komme flere videoer op inden for det næste stykke tid. Jeg skal bare lige få det her til at fungere ordentligt. Og jeg vil lægge et link nede i beskrivelsen til Magnus' kanal. Så vær helt sikker på at gå ind og se hans kanal. Og jeg vil også rigtig gerne lave nogle top 5 videoer. Som der kommer til at være på min engelske kanal. Fordi jeg vil rigtig gerne lave sådan nogle videoer. Fordi dem har jeg selv rigtig mange af på YouTube her for tiden. Og så vil jeg bare gerne lave nogle af mine egne videoer, og de top 5 videoer, de kommer til at handle om Call of Duty Zombies, fordi jeg spiller også rigtig meget zombie her for tiden. Og ja, så synes jeg, at jeg skulle lave sådan det bedste, de bedste perks, de bedste våben og sådan noget. Og det håber jeg, at I gerne vil se. Så husk at subscribe til min engelske kanal og Magnus. Jeg lægger et link til dem begge to. Og så må I have en god dag, og jeg håber, I glæder jer til, at min computer kommer til at fungere. Hej hej.